Det er det her, de kæmper om. Det er her, det sker. Og sådan her så det ud for 7 timer siden. Nu skal jeg bare lige vaske fingre, men det er jo dumt, jeg lige har puttet nejler på den finger, jeg skal vaske fingre. Jeg skal også prøve, hvor langt. Har du ikke taget nejler? De forsvarende danske mestre, junior hiphop-holdet J-Squad, har brugt hele året på at forberede sig på i dag, hvor der er DM i alternative danse i Hermans i Tivoli Friheden. Vi træner normalt 2 gange om ugen. Ja. Herop til DM har vi trænet flere gange om ugen. Ja, og så har vi også sådan nogle træningsweekender, hvor vi træner hele weekenden, hvor vi øver kun på vores dans. Og det lærer vi rigtig meget af, og så får vi også nogle ekstra trænere på, som lærer os helt vildt mange ting. Altså, hvordan man sådan gør sig bedre og alle mulige virkelig gode ting. Så skal vi strække op. Okay. Det er bare fødder til fødder, buk ned. Stræk op. Så skal vi faktisk vende hænderne sådan her, så er det ikke mere. Det er fucking hårdt til sidst. Holdet har vundet samtlige rangliste-turneringer det seneste år, og derfor går de også benhårdt efter en god placering til Danmarksmesterskaberne i dag. Vi forventer, at dansen den går i hvert fald godt. Ja, det gør vi. Og at vi kommer i hvert fald i finalen, Ja. og måske får en god placering. Men vi regner med de der første og tredje, men vi er spændt at se, hvad vi Vi håber i hvert fald, det går rigtig godt. Ja. Så. Og nu begynder de indledende runder, hvorfra J-Squad forhåbentlig sikrer sig en af de 6 pladser i aftenens hiphop-finale. Og vi er klar. J-Squad. I'm back now. Jeg synes, det gik rigtig godt. Ja, det synes jeg også. Jeg er i hvert fald meget tilfreds. Ja. Ja. Og vores bjerg til sidst, det gik også rimelig Ja, det er lidt, det har vi haft et par gange. Altså det er ret svært at lave, fordi at der er så meget, der skal gå godt, og som kan gå galt. Ja. Men ja, jeg synes, det gik rigtig godt. Det var ret stabilt i hvert fald, og der var ingen, der faldt ned. Så. Ja. Selvfølgelig, man kan aldrig sige det. Det kan være, at vi fucker fuldstændig op, og så taber det hele, men det skulle overraske mig i hvert fald, hvis ikke vi fik en okay placering. Det kom derfor ikke som nogen overraskelse, at holdet er gået videre til finalen. Heller ikke for deres træner. Der forventer jeg selvfølgelig, at de går ind og er præcise i alle deres bevægelser, og at de kommer ud over scenekanten, at de virkelig giver den gas derinde. Som de også gjorde faktisk i første runde, så meget, meget tilfreds træner. Ved deres sidste stævne, der failede de rigtig meget i første runde, hvor de fik meget skadet ud, men der har de fået rigtig meget ros. Så de har virkelig oppet sig og gjort det rigtig godt. Så jeg har store forventninger til, at de går ind og nu egentlig faktisk bare leverer det samme i finalen. Og så tror jeg faktisk, det er nok til at og håber på, at det er nok til, at de bliver danske mestre. Men hverken hold eller træner er kommet sovende til Danmarksmesterskaberne. Det har været lidt hårdt i hvert fald. Yeah. Vi har haft nogle hårde træninger, og men det har været det værd i hvert fald. Ja, virkelig. Man kan sige, at vi elsker det jo alle sammen. Ja. Så det er ikke fordi, at vi synes, det er nederen. Ja, det har været rigtig hyggeligt også. At være sammen med ens hold. Vi har jo trænet rigtig hårdt, selvfølgelig hele året, med en masse træningslejre og med en masse hårde træninger op til det her. Så de skulle gerne være i topform. Og nu har de jo danset første gang og har gjort det rigtig godt, og de er helt klar nu til finalen. Men selvom det er Danmarksmesterskaberne, behøver det ikke være så højtideligt. Aarhus Sportsdanserforening, som er vært ved mesterskaberne, har arrangeret, at hver klub skal lave deres eget korte finaleshow. Her er værtsklubbens bidrag. Finalerunden nærmer sig med hastige skridt, og J-Squad har fortsat nerverne under kontrol. Vi er spændte, ja. Jeg er meget spændt, men nervøs, det ved jeg ikke. Nej, jeg håber i hvert fald alt, man kan håbe. Men der skal også være plads til sjov og ballade. Så venner, ved J-Squad. 3, 2, 1, J-Squad! Halla, halla!
Men nu er det nu, det gælder. Vi er nu nået til hold nummer 35 og J-Squad. I'm J-Squad. back now. Every day, hold up. Oh! Now bring it back. Finalerne er overstået, og snart skal hele 31 danmarksmestre kåres i genrerne disco, cheerleading, showdance, rock'n'roll og hiphop. Men først er det tid til en fællesdans med de to værter, Michael Olesen og Anne-Sophie Kruse. Vi er nu tilbage, hvor vi startede. Lige om lidt ved vi, hvem der er danmarksmestre 2016. Det giver en sølvmedalje til hold nummer 34. We can be golden, why don't we show them all the nice. Altså, jeg tror ikke, man tænker så meget. Jeg tror bare, det er godt, fordi når man hopper under, så skriger man. Ja. Så går man bare amok og tænker, ja, jeg er Danmarksmester. Det betyder meget, fordi selvfølgelig det er jo Danmarksmester, man er Danmarks bedste hiphop-hold i vores kategori. Vi har jo trænet meget på det, så det er jo en anerkendelse at få, at man sådan, ja. Altså, vi har jo trænet hele det her år, og så er det jo bare sådan virkelig rart, og så kunne få sådan, hvis man kan sige sådan, få sådan en pokal og få at vide, at du er Danmarks mester. De er Danmarks mester. Det er jo super lækkert. For en tredje gang, tror jeg det er, at de nu er blevet Danmarks mester i dag, og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig pavestolt over at have et hold, der har klaret sig rigtig, rigtig godt. Godt tillykke.